Hej og velkommen til Vibekes 5 minutter, som i dag skal handle om noget, som desværre rigtig mange af vores børn lider af. Søvnproblemer, frygtelig mareridt, angst, grimme billeder, dårlige tanker, der kører i ring, alt muligt, der gør, at det bare er helt umuligt at falde i søvn. Det er jo en enormt selvforstærkende ting, fordi når man er svært ved at falde i søvn, så er man meget træt næste dag. Og når man er meget træt næste dag, så bliver man hurtigt stresset. Og en stresset hjerne opfatter verden på en måde, som er angstprovokerende. Og når man skal sove, så bliver man overvældet af det angst, man har hovedet op i løbet af dagen. Mine børn har haft det i perioder af deres liv, hvor det har været frygtelig mareridt, eller som billeder, som de faktisk har set lige der, lige når man er mellem at sove og være vågen, så er kommet de her skræmmende billeder på deres nethinder. Og i starten så tænkte vi jo som forældre, nå okay, så må vi holde dem fra alt computerspil og alle fjernsyn og sådan nogle ting. Men det kommer lidt af sig selv, for mine børn aldrig, da de var mindre i hvert fald, aldrig haft lyst til at se sådan nogle film. Så jeg vidste ikke, hvad det var, hvor kommer de fra, de billeder, hvor får de dem fra, de var jo skyldige. Der var både dæmoner og alle mulige andre mærkelige ting i de billeder der. Og meget klamt, som jeg tænkte, det er heller ikke fra et spil. Men det har været der perioder, og det har altid været i perioder med stress. Hvor der har været nye lærere, eller dårlige lærere, eller hvor der har været dårlige klassesammenhæng, mobning, lektiepres, der er alt for stort og alt for svært. Sådan nogle ting, så gør det, så kommer det. For mine børn i hvert fald. Og nu har jeg prøvet at følge med på nogle af de Facebook-sider. Der er jo ret mange Facebook-sider til forældre med børn med ADHD, og til forældre med børn med autisme, og jeg har fulgt med på mange af dem, og det er jo en ting, der går igen og igen og igen. Vores børn lider meget af det her. De lider af, at de ikke kan falde i søvn, fordi at de her tanker, de bare drøner rundt i nogle ikke så behagelige cirkler. Og det første, jeg vil sige, det er, lad være med at bare acceptere, at det er en del af dit barns diagnose. Det er i hvert fald det, jeg har oplevet. Det er ikke en del af diagnosen, det er en del af det stress, som diagnosen og alle livets misforståelser og stressfaktorer og alt det andet, der følger med at have diagnosen. Det er det, der giver det her stress og mareridt, hyperventilering, hjertebanken og hvad det nu ellers skal være. Og jeg vil bare sige, at min beslutning for mine børn, det er, at når de kommer det mareridt, så vil jeg stille op for deres stress. Vi kan godt lave nogle små søde øvelser, vi kan godt lave nogle gode tanker, nogle gode vaner, som kan bryde det lidt. For eksempel så har vi herhjemme en lille, det er jo ikke en leg, men sådan en lille happening af, at inden vi går i seng, så kommer jeg med hånden frem, og så giver han mig alle de grimme tanker, som der fylder i hans hoved. Og så giver jeg ham nogle fantastiske tanker. Så giver jeg ham et billede af, at vores snemand ude i haven, de danser, fordi de er så glade at holde fødselsdag. Eller at alle bamserne, de løber op og krammer ham om natten, eller hvad det nu kan være. Men jeg putter gode billeder ind, og han giver mig de dårlige billeder. Og en anden, jeg har hørt om, faktisk en af jer, som kigger med derude, er, at de sætter klistermærker op. De slutter dagen af med at finde alle de allerbedste oplevelser for dagen. Alle de ting, hvor, der gjorde du mig bare så glad. Det var bare så fedt, det lykkedes for dig. Og det virkede bare så godt, det der, du lige fik ordnet. Så de slutter dagen af med en hel masse anerkendelse. En hel masse, der gik godt i løbet af dagen. Så i stedet for at sige, ja, det var noget skidt, jeg godt forstod, du er stresset, fordi jeg råbte rigtig højt af dig, og fordi du ikke gad at lægge din iPad, så sige, det var så fedt, da du lagde din iPad. Pyt med, der gik 2 timer. Da du lagde din iPad, blev jeg bare så glad, og det får du klistermærke for. Så man hjælper barnet til at vende den der, jeg kan ingenting, jeg gør alting forkert, og de super mig alle sammen, de kan ikke lide mig. At man vender den til en, hey, godt gået, makker. Hey, jeg gjorde noget godt i dag. For det er lidt nemmere at falde i søvn. Noget helt andet er alle de der konflikter, som mange af vores børn har. Vi ved det jo fra os selv. Hvis der bare er en, der har snæret lidt af os og sagt, ja, gør det selv, mand. Så er det svært at falde til ro. Det er svært at slutte, at han sur stadigvæk af han. Og det er bare en lille sætning. Mange af vores børn har måske 10 eller 20 af sådan nogle oplevelser løbet af dagen. Så tror jeg, det fylder op i hovedet. Og det er noget med, at man er nødt til at snakke om de her ting. Man er nødt til at, så kan man lave en pytkasse, hvor man skriver konflikt med Mikkel. Krølle den sammen, put den i pytkassen. Jeg vil have det ud af mit hoved. Jeg gider ikke tænke mere på det. Så man gør noget konkret med kroppen for at markere. Jeg vil ikke tænke længere på det her.
man kan gøre nogle konkrete ting med de ting, med konflikter og de ting, som helt konkret fylder. Men man er nødt til at gå ind og se, hvad er det, der stresser. Pludselig vil barnet måske ikke i skole eller noget andet. Man er nødt til at sætte sig ned og have lavet videoer tidligere med at finde ud af, hvad det er, der stresser. Dem kan jeg da anbefale jer at finde tilbage og kigge på. Men man er nødt til at arbejde med det her. Hvad er det, der stresser? Er det bare det at gå i skole? Er det det at være sammen med 23 mennesker i 7 timer hver dag? Er det at svømmelæreren råber højt? Er det det at, og så videre, hvad er det, der sker? Så man får det ud, og det har jeg sagt mange gange før, tror jeg. Alt det på vores børn, som vi ikke får ud gennem munden, det ligger nede i maven eller op i hovedet. Og der går det mere og mere ondt, det fylder mere og mere. Og vi er nødt til at skabe rum, hvor man får det ud på en eller anden måde, som virker for barnet. Og det er ikke sikkert altid, det skal være mor og far. Det kan godt være, at det skal være en støttepædagog, eller en lærer med god tid, eller et eller andet, men ud skal det. Hej for mig.